Hallo allesammen, så er vi inde og spille Ark igen. Og prøv lige at se det her. Gæt hvem der stadig lever. Vores Ichisaurus lever stadig, selvom dem har stået dernede helt alene. Uden nogen at beskytte den. Så lever den stadig dernede. Der har ikke været nogen gigantosaurer eller spinuer dernede og nakken, hvilket er super godt. Så jeg tænker, at vi kan vi kan få gearet op, og så kan vi prøve at se, om vi kan komme ned i den cave der. Og se, om vi kan udforske den lidt, uden at dø måske endda. Jeg har sat noget metal over her. Nu det var lige lovlig meget. Jeg har sat noget metal over. Der er lidt mere herover. Sådan der. Vent. Det fik jeg ikke sat ind. No. Sådan der. Så kom det ind. Jeg har også noget chitin, så vi kan... Vi kan lave noget chitin armor. Prøver lige noget mere metal herinde i. Prøver lige nogle ting herover i. Sådan der. Og så er der kommet en ny update med nogle nye dinosaurer. Der er kommet igler, og så er der kommet en dinosaur. Den er mindre end brontoerne. Og så skader den vist ikke noget. Men man kan lave den. Man kan gøre sådan, så der kan være en sadel med 12 personer, tror jeg. Måske. Eller 11. Mange personer i hvert fald. På en sadel. Og så er der kommet nogle birthday candles. Fødselsdagslys. Så har lige noget mad her. Sådan der. Og det får man i supply drops. Skal vi lige prøve at se, om vi kan flyve op og se, om der er nogen. Okay, der er et grønt lidt herovre. Skal vi lige prøve at se, om vi kan tage det. Det kunne godt være, det var et farligt sted hernede. Nej. Der er en Dodicrous. Og en Ankylo. Så tror vi kan tage den. Okay, så er det spawner her i. Men af en eller anden grund, så gør de sådan, så at man så ikke kan tage alle tingene. Se, nu kan jeg vælge mellem det der blueprint eller døren. Og hvis jeg tager døren, så dør den bare. Jeg havde heldigvis allerede lært at lave en wooden wall, så jeg skulle ikke bruge blueprintet til noget. Det man så kan bruge de her lys til. Jeg er ikke helt sikker på det endnu. Det er vist noget med, at man skal bruge en cooker. Er det den hedder? Cooking pot. Det er præcis det, den hedder. Skal vi se, om vi kan lave sådan en. Kræver noget flint og en masse sten. Det tror jeg godt lige, vi kan skaffe. Der er i hvert fald sten her. Man kan samle... Af en eller anden grund, så er der 3 sten hver sted. Og vi spiller med gang 2. Gather, så vi får dobbelt så mange ting, når vi samler ting op. Vi skal lige have en masse sten, og så skal vi have noget flint. Se, hvor vi kan skaffe noget flint derovre fra, tror jeg. Skal vi lige se. Flint. Ja. Okay. Jeg skaffer lige alle tingene, og så prøver vi at se, om det bliver til noget spændende. Sådan der. Jeg har fået lavet den nu. Et stykke cooking pot er lavet, så spørgsmålet bare, hvor jeg skal sætte den. Skal vi ikke sætte den herude? Hvor den måske ikke kommer til at være i vejen. Skal vi prøve at sætte den der? Sådan der. Okay, så tror jeg, man kan lave det her i. Ja, okay. Okay, så man kan lave en birthday cake, som kræver 1 candle og 25 dinosauræg. Der tænker jeg, man kan vel bare bruge dodoæg. Måske. Jeg tror, det er sådan nogle æg, i hvert fald, de mener. Det er de samme, som man bruger til kibble, og så skal man bruge øl. Så får man en fødselsdags lavkage. den skal vi så meget have lavet. Og så hvis man har 100 kager, så kan man få lavet en... Så kan man summon en Dodorex. Okay. Det lyder voldsomt OP. Men jeg tvivler virkelig på, at vi kan få lavet 100 kager til at få summonet en Dodorex. Men i hvert fald, vi skal i hvert fald have lavet et par kager. Så vi skal både kigge på at lave øl, og vi skal have fanget nogle dodoer, så vi kan få nogle æg. Hey Rikke. Okay. Skal vi lige kigge her. Vi skal have lavet noget bedre armor, sådan, så vi kan overleve dernede. Skal vi lige se. Vi skal have lært at lave chitin, tænker jeg. Lær
der. Så længere ned, der kommer handskerne og skoene. Jeg fandt et et blueprint til at lave lidt bedre sko. Det behøver vi ikke lære lige nu i hvert fald, medmindre vi mister det. Sådan der, så laver vi lige et fuldt sæt af den normale chitin. Vi skal også lære at lave crossbow. Den har vi lært, okay. Kan vi lave den? Våben, ranged. Vi kan godt lave en crossbow, super. Okay, så skal vi kigge på armoren. Vi kan kun lave 4 grappling hooks lige nu. Hvad er det vi mangler? Jeg tror det er fiber. Lad os lige sætte dem over, og så prøve ud og se om obersten ikke, om han ikke har nogen fiber til os. Det har han tilfældigvis. Sådan der. Det stjæler vi lige. Så burde vi kunne lave nogle flere, tror jeg. Jeg tror det var det vi manglede. Sådan der. Våben, armor. Skal vi lave 18? Det er 22. Det gør vi. Så har vi i hvert fald nok grappling hooks til lige nu. Okay, lad os få det bedre armor på. Og sådan der. Få crossbowen ud. Vi dropper buen, og vi dropper det armor her, vi havde på. Så tager vi crossbowsene, eller grappling hooksene med os. Vi har stadig en masse chitin, og vi har en masse cement paste. Det kan godt være, at vi skal efterlade vores gode hakke. Og ellers er vi så ikke klar. Er der noget her, jeg ikke vil miste, i tilfælde af, at vi dør? Ej, jeg tror, det er super, det der. Okay. Rikke. Du står for basen, mens jeg er væk. Du står for, at der ikke kommer nogen og stjæler vores ting og sådan noget. Okay, jeg var tæt på at falde ned. Det var godt nok meningen, at vi skulle hoppe ned, men falde, det var ikke planen. Okay, så lad os hoppe ned til vores etiosaur her. Vi kommer ikke lige så langt, som jeg lige havde troet, eller hvad? Jo, det går nok. Sådan der. Okay. Så den overlevede, og jeg spurgte om navn sidste gang. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan navngive den. Du har også været level, jo. Jeg tvivler på. Jeg er en lille smule bange for, at vores itiosaurer ikke her overlever så lang tid. Men vi kan godt prøve. Den får intet liv, når vi går op i liv på den. Så vi giver den movement speed, når den får ting. Er du sulten? Skal du have noget kogt kød? Det vil du gerne. Okay, så vi skal prøve at navngive dig. Og det er sådan, så Carla foreslog, at vi skulle kalde den for Itchy. Skal vi se, om vi kan stave til det her. Itchy Bella. Okay, jeg er ret dårlig til at stave det nu. Sådan der. Yep. Så det hedder den nu. Så den hedder Itchy Bella. Eller vi kan bare kalde den Bella for kort. Det er nemmere at se i hvert fald. Så tusind tak for det. Der var ellers en masse gode forslag, men vi kan jo kun vælge et til den her, den dør. Yep. Ellers så kan det være, at den skal hedde Itchy Bella den anden. Okay, skal vi prøve at se. Kan vi komme ned igen? Det ligner ikke, at piratfiskene er sure på mig, vel? Se, der er en derovre. Og den er fuldstændig ligeglad med os. Hvilket er lækkert. Okay, vi prøver. Svæber der ned. Ned igennem. Og så herover. Og så er vi oppe. Okay. Du får lov til at blive der. Og okay, der var en der foreslog, at man måske kunne bygge med de der noclip ting. Og jeg har tilfældigvis ikke taget nogen med. Så jeg kan ikke teste det, men det kunne det godt være, at man kunne det. Okay. Så skal vi lige kigge ud her. Tror jeg lige K, og så zoomer vi ud. Okay. Der er også en af de nye ting. Sådan en, ikke 1000 ben, men skolopenter, er det den hedder? Den er i hvert fald stor, og den spytter med sådan noget syre noget. Så den tænker jeg, at vi skal prøve at holde os fra. Det er virkelig en dum idé, det her. Okay. Jeg prøver at hoppe ned. Med faldskærm. Og hvis der kommer noget efter, så kan vi altid bruge vores grappling hooks til at komme op i luften og væk fra dem. Tænker jeg, så længe der ikke er flagermus. Hvis der er flagermus, så dør vi. 100%.
Så det håber vi på, der ikke er. Okay, skal vi prøve at hoppe? Og så faldskærmer vi. Ja, er det bare sådan en lille hul, eller? Der er også en dunkbil hernede. Det kunne være god at få op. Men det bliver nok svært at få den op igennem det her. Er det bare et hul hele vejen ned? Ej, man bliver nødt til at kunne komme ud herfra. Det kan godt være, der er noget derovre. Ja, okay. Så vi kan godt komme ud herover. Lad os prøve at se, om vi kan det. Vi dør så meget af det her. Se, men vi kan egentlig se, hvad de hedder, dem der. De hedder Arthropleura. Det var helt sikkert det, jeg mente. Level 145. Vi har jo ikke en chance. Og de er allerede aggro på mig, ikke? Nej, det var en dum idé, det her. Og slangerne også. Nej. Ej, det er dumt, det her. I det mindste så er... Okay, kan vi lande herovre? Nej, okay. Men edderkopperne er meget glade for at skyde efter os allerede. Okay, så er der en meget smal gang herovre. Vi skal have flere faldskærme med. Og vi kommer ud til en stor hule herovre. Og der er koldt. Nej, okay, det var bare, den havde bare ikke låtet ind. Okay, vi løber. Okay. Der er rigtig fint herinde, men hvordan... der er længere ned herovre. Nej. Jeg tænker, vi løber bare for tingene, mens vi kan. Jeg tvivler på, at vi kan nakke det hele. Især fordi, at på det her map, der er de højere levelet, end på de gamle. Så jeg tror, at de... Mange af dem kan godt være op til level... der kommer altså lange allerede. Og ja, vi løber. Og vi hopper. Sådan der. Vi mister lidt liv. Hey, dunkbilen. Det er en ret fed cave, det her. Den sluttede ikke bare. Jeg var virkelig bange for, at den bare ville slutte her. Nej. Kan vi få noget stamina tilbage? Det kan vi godt. Okay, nej, det var bare lagt det der. Okay, vi løber igen. Please, ikke ramme mig. Okay. Der skal lige pupes i bukserne her. Det kan jeg godt forstå. Okay, vi er heldigvis så hurtige, så vi kan løbe fra det meste. Der er metal hernede. Og krystal. Vi bliver bare ved med at komme længere ned. Jeg er altså bange for, at vi ikke kommer op igen. Især hvis de bare står og camper ved det der lille hul der. Og ja, kan vi komme forbi ham her? Eller skal vi? Okay. Jeg lod ham ramme mig med vilje. Det var tydeligvis med vilje, det der. nej. Og ja. Kan vi skyde hele vejen derovre? Det kunne vi ikke. Så hopper vi. Skyder. Nej. Slange. Nej. Ej, der kommer bare alt ned. Derfra. Og vi spiser noget mere. Fordi vi er sultne. Okay, jeg tror vi er sikkerhed herovre. Vent, kommer vi ud til træer nu? Vent, så det er en grotte, man kan komme over til. Udefra. Nej, vent. What? Der er en grotte herinde med dyr ind i. Hold da op, det er jo sindssygt det her. What? Nej, hvor er det vildt. Okay, vi skal så meget have en base hernede. Det kan godt være, at vi skal holde os lidt væk fra de der T-Rex level 20, og der er tre af dem.
35 og... Oh, raptor! Der! Oh, nå, raptor. Hvad? Okay, de kan godt ramme mig. Jeg skulle til at sige, hvad vil I så gøre, men det vil gerne meget gerne spise mig, ser det ud som. Hvorfor har jeg ikke nogen Ebola'er med? Nej, T-Rex. Okay, så hopper vi op i et større træ. Eller højere op i et træ. Okay. Kan vi... Åh, jeg kan ikke huske, om man kan... Hold da op, altså, jeg har allerede skadet meget. Jeg kan overhovedet ikke huske, om man kan... Vi skruer lige op for gamle. Kan jeg være det? Nej. Kan man skifte ud til pile og så skyde dem? Eller skulle jeg have taget en ekstra... En ekstra crossbow med? Vi kan ikke spise herop, så vi kan ikke få liv tilbage. Nej, vi bliver nødt til bare at prøve at skyde dem. Okay, det kan vi. Okay, så vi kan nok raptorsene, og jeg tror, vi kan løbe fra T-Rex'ene. Okay, det var en af dem. Vi kan ikke græmme dem i hovedet. Jeg kan ikke se længere ned end det her, så vi må bare nakke dem i kroppen. Åh, oh, den ene der er bange nu. Sådan der. Ja, den vil ikke have, jeg zoomet med ud og skud. Sådan der. Okay, så er der en tilbage. Okay, så vi får nakket de her onde raptors, der var... virkelig tæt på at nakke mig. Oh, så kan vi komme ned. Hvad? Skal jeg så skifte over til grappling hooksene igen? Oh, og vi fik level. Vi går med mere vægt. Og så højreklik. Ja, ja, ja. Okay, det virker det her. Sådan der. Nej, vi spiser noget, så vi får liv tilbage. Reloader lige. Og så udforsker vi noget mere hernede. Så kan okay, jeg var helt sikker på, at den der raptor ville gå på mig. Det gjorde den ikke. Mange, mange tak, stikord, for I tog den. Og der er en sø hernede. Der er virkelig mærkeligt hernede. Og virkelig sejt. Prøv lige at se. Der er en sø hernede med, hvad, Ichi er. Der, en Ichi, der er døde. Skal vi prøve at kigge ned i søen. Der er mange Ichi hernede. Og Manta Rays. Er der nogen onde piratfisk? Ikke umiddelbart. Nej, hvor der vildt hernede jo. Så er spørgsmålet bare, hvordan man kommer op igen. Se. Altså, det ligner, der er sådan en kunstig sol hernede. Den der deroppe. Som gør, at der kan vokse planter hernede, tror jeg. Ej, hvor der fedt hernede. Vi skal så meget have bygget en base hernede. Spørgsmålet er bare, om man kan komme her... Åh, oh, kombier dem, skal vi ikke lege med. Spørgsmålet er, om man kan komme herned, uden at skulle igennem vandet. Det vil være vildt. Fordi så kan vi flyve herned, og vi kan få landdinoer herned og sådan noget. Uden en landindgang, så er vi rimelig doomed. Hvis alt skal igennem det der vand. Så skal vi sådan noget æg eller sådan noget. For at kunne få dyr ned. Og i hvert fald, jeg leder. Efter indgang. Eller en udgang hedder det. Og så ses vi. Åh, ligner det der ikke en vej op? Det ligner i hvert fald, at det er en vej, man kan gå. Åh, der er også metal hernede. I hvert fald, jeg tænker, at vi prøver at se, om vi kan komme den her vej op igen. Ellers så skal vi hele vejen igennem alle de onde slanger og skorpioner og ting. Men hvis vi kan finde en anden vej op, så kunne det være, at det var nemmere. Så længe der ikke er raptors. Okay, der er i hvert fald også skorpioner og slanger der. Nej. Okay, vi hopper tilbage til Ichibella der. Og vi skal op igennem... op igennem den lille... der hvor vi hoppede ned. Så den der, ikke kløft, men det der fald. Drop down. Prøv at se, om vi kan komme op igennem det med 15...
15 af de her grappling hooks. Se om det er muligt. Oh, vi kan jo drikke vand hernede. Lækkert. Mange tak. Sådan der, spiser lige noget mad. Okay, så jeg løber tilbage til der, hvor vi kom fra. Og så prøver vi at se, om vi kan komme tilbage til hele vejen op til Ichibella. Jeg læste, der var en, der skrev i kommentarerne, at der var en vej op ved det, hvor jeg henter metal. At der var en vej herned til, i den her grotte. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men hvis det er, så er det da lækkert. Så skal vi helt sikkert prøve at se, om vi kan finde den. Men jeg finder vejen tilbage. Den vej, vi kom fra. Okay, vi bliver helt sikkert ikke jagtet af en... af et par Terrorbirds lige nu. Mens jeg løber fortvivlet her. Yep, og en raptor. Så to Terrorbirds og en raptor. Og vi løber ret meget tør for stamina lige om lidt. Oh, vi hopper bare op her. Åh, der er sådan en slange. Nej, jeg har edderkopper. Hvorfor angriber de ikke hinanden? Nej. Åh, de gør det ikke nemt, det her. Åh, her. Okay. Vi prøver at se, om vi kan nakke dem. Stille og roligt. Det kan bare ikke være højt level Terrorbirds, som der. Så får vi dem aldrig nakket. Jeg tror, at hvis vi får nakket Terrorbirds'ne og Raptoren, så burde vi kunne løbe fra de andre ting. Det er i hvert fald dem, jeg er mest. Men nej, også slangen. Vi skal nok også lige have nakket slangen. Og jeg har ikke rigtig noget stamina. Det kan godt være, at vi skal tage det. Det kan godt være, at vi skal tage det stille og roligt. Og bare nakke det hele her. Inden vi forsøger at komme ned igen. Se, Terrorbird, nu er du ikke level 150. Jeg skal bruge alle pigene, så jeg ikke kan komme op. Skal vi prøve at skyde på slangen i stedet for? Var det slangen ramt der? Nej, vi skyder på den her. Og der ramte vi den i hvert fald. Den dør hurtigt. Lækkert. Nu flygter den. Ja. kan vi ramme den? Det kan vi gøre. Slanger er kendt for at kravle igennem vægge og op ad vægge. Så vi skal passe lidt på med dem. Hold op, der bliver bare mørkere og mørkere hernede. Det er jo næsten ikke til at se noget nu. Kan vi få nakket de der ting der? Terrorbirds, stå nu stille. Buddy. Sådan der. Jeg tror, den her er rigtig høj level. Det er altså ikke godt. Okay, og nu skyder de med edderkopspind efter os. Sådan der. 145 Terrorbird. Ja. Selvfølgelig er den det. Okay, vi skifter til den her. Fordi jeg tror ikke, vi har pile nok til at nakke dem her. Vi har ikke hop forbi dem. Okay, vi spiser lige noget. Læg. Nej. Læg. Nu dræber du mig ikke. Det finder jeg mig ikke i, det her læg. Vi falder ikke om, vel? Torpor. Den går op på 19. Jeg har ikke nogen stemperies med. Den stiger stadig. 23, 24, 25, 26, 27. Jeg ved ikke helt, hvad den skal op på, før vi falder om. Forsvandt den der? Okay, nu går den nedad igen. Okay, så vi falder ikke om her. Og vi er ved at løbe tør for vand og sådan noget. Okay. Se, kan vi få dem her til at jagte mig herned? Så vi kan komme for... Nej, hvor ser de ondt ud. Og de spytter med ting. Og vi har ikke noget vand. Okay, vi løber. Hvor de klamme. Nej, hvor de klamme. Det er jo helt vanvittigt, det der. Edderkop, lad være med det. Jeg ved, du tænker på at prøve at bide i mig, men lad være. Bare lad være. Okay. Det er den her vej op.
Jeg er helt sikker på det. Jeg kan ikke overhovedet ikke huske det, men nu prøver vi at se, hvad der sker. Okay, der er en skorpion der, der står og venter på os. Den prøver at gemme sig. Se om vi kan komme forbi den her. Ej, vi skulle så meget have haft ekstra vand med. Der er en skorpion, der blokker vejen ud. Skal vi lige prøve at skifte pile her. Sådan der. Reloader lige. Kan vi nok den der? Der skal bare ikke være der 145 igen. Se, den er bange for os. Vi får nok den. Sådan der. Et skud til. Okay, et til. Sådan der, 55. Og hvordan den har rykket sig den anden. Hvis vi så bare kan få de der æderkopper væk. Vi zigzagger her. Nej, nu er den der igen. Samtidig med at vi har æderkopper på os. Hvorfor er det, de gør det her mod os? Nej, lad nu være. Okay. Vi hopper herop. Og vi er så meget lukket os selv inde i en krog her. Hopper over dem. Ej, det er vi godt. Okay, vi blev så meget ramt af. Vi skal ikke skyde på den. Vi skal ikke skyde på den. Løb, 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 løb. Vi er løbet tør for vand. Nej, hvor vi dør det her. Okay, vi løber. Nej. Okay, vi er døde der. Nej. Okay. Vi kan komme ud her. Okay. Ja, det bliver ikke bedre, jeg bliver ved med at løbe ind i ting. Vi falder om. Nej! Nej, og nu kommer de og spiser os. Okay, lad ikke bare okay, lad ikke holde dem ikke væk fra os. Vores stupidity stiger ikke mere lige nu. Okay, vi er meget døde nu. Yep, okay, yep. Pokkers. Rip. Nå, vi fandt ud af, hvad der var dernede i hvert fald. Så døde vi ret meget. det var bare på grund af det der lille hul, vi ikke kunne komme igennem. Pokkers. Jeg ved ikke, om vi kan komme ned og få billeder med op igen, uden at drukne. Nå, i hvert fald, det tænker vi på til næste episode, tænker jeg. Skal vi lige sidde på række her, og så sige, tusind tak, fordi I har set med alle sammen. Hvis I kunne lide episoden, så må I rigtig gerne smide en like eller en kommentar, og ellers så ses vi bare næste gang. Hej hej, farvel.